God morgen. Ja, ja, ja. Please look this way. Thank you. Og så kan vi gøre her. Deres kongelige højhed, hvordan kjennes det at være tilbage i Danmark på arbejde og på besøg hos deres danske venner? Tak. Ja, det er veldig lidt, at du kommer til Danmark. Hvordan er det at besøge deres gode svenske venner, kronprinsesse Maria og kronprins Frederik? Ja, vi skal det. Tak. Ikke nogen interviewer, det var for vores skam. BILLED-BLADET, Danmarks royale ugeblad.